Kender I det, at man sådan lige kigger på Google Maps og tænker, det der, det ser spændende ud. Jeg har set, at der skal ligge et mosevådområde hernede bag ved et eller andet sted. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg har taget den nemmeste vej, men i dag, der skal det udforskes, så jeg tager på mikroeventyr. Velkommen til Naturen i Danmark. Højre, venstre. Den vej. Okay, nu troede jeg faktisk oprigtigt, at jeg var sådan faret lidt vildt, men nede mellem træerne, der kan jeg altså se, at der er noget vådområde af en eller anden art. Så jeg er lidt på rette vej, selvom jeg var godt nok lige ved at overveje, om jeg skulle ringe til nogen. Fordi det er længe siden, der har været mennesker i det her krat, tror jeg. Her på min lidt kringlede tur ud mod det der vådområde der, der har jeg stødt på det her træ. Det er lærketræet, og når vi sådan kigger på de her nåle, så er vi ligesom vant til, at nåletræer, jamen de er stedsegrønne. Vi kender vores grantræer og vores fyrretræer, der er rundt omkring. Men det her, det er undtagelsen, fordi det her, det ligner jo fuldstændig nåle, ligesom de andre nåletræer. Men den smider dem altså i efteråret, og det er den eneste, der gør herhjemme i Danmark. Og så vil jeg bare sige, at der er så mange fine små ting ved det her lærketræ. En ting er de her små kogler, som er mange bliver brugt i juledekorationer og sådan noget. Men blomsten, det er nok næsten noget af det smukkeste, jeg kan komme i tanke om, fordi, i hvert fald i forhold til træer. Fordi der er ikke ret mange træer, der har sådan rigtig flotte blomster, måske ud over kirsebærtræen. Men dem her, helt fine små lyserøde blomster her i foråret, dem har vi lige et billede af. Det synes jeg lige, du skal nyde. Her er en af de fede ting ved en gang imellem lige at prøve at vende træstammer, fordi vi var rimelig hurtige og fandt den her fine lille stålorm. Det er den, vi måske har snakket om før, der godt kan minde en lille smule om nogle af vores slanger, men i virkeligheden er tættest på vores fireben. Man kan se det lidt på ansigtet, at det minder lidt mere om vores to arter af fireben. Og det betyder så bare, at det er et fireben uden ben, som er ret fjollet. Men det er simpelthen sådan en smuk, smuk lille en. Ja, det er en meget lille eksemplar. Jeg tror, det er en rimelig ny en, men den har sådan den her helt bronzeagtige overside. Og så kan den altså godt lide at ligge og lune sig under sådan en træstamme her. Okay, det var en super fed måde lige at starte det her lille eventyr nede ved søen på. Og jeg fjernede egentlig bare træstammen, fordi jeg manglede noget, jeg kunne sidde ved. Jeg tænker nemlig, det er tid til en kaffepause, og den kan jeg jo så nyde med min nye ven, hvis ellers han gider at drikke kaffe. Okay, det her lille område, det er altså bare et område, der bliver ved med at overraske lidt, fordi hvad er det? 50 meter fra min lille nye ven stålorme der. Ja, der står man så ved en grævlingegrav. Og jeg kan se, det er en grævlingegrav, fordi at der er stadigvæk, jeg kan se, det er en aktiv grævlingegrav, fordi der er stadigvæk fodspor her. Og jeg kan se, der er nogle græstotter og noget forskelligt, den sådan lige har ryddet ud af hulen her og gjort lidt forårsrent. Så endnu en ting, man kunne holde lidt øje med. Om den er aktiv i aften måske. Men en grævlingegrav også til det her lille område, så mere at holde øje med. Det
Det er altså et fedt lille sted, den her grævling, den har valgt at bosætte sig. Det må jeg altså bare sige. Og så er det altså også, på trods af, at det faktisk ikke er så langt, jeg har gået, så er det meget varierende typer af natur. Så ja, jeg er tilfreds med det her sted. Nå, det er altid sådan lidt spændende på sådan et sted her, hvor man ikke har været før. Men nu har jeg gået og kigget, og der er ret mange af sådan nogle brinke her langs med den her faktisk noget større sø, end jeg lige havde forventet. Og jeg kan altid se, at der er sådan nogle forskellige gange, og noget, der minder om nogle huler ind i de her brinke her. Så jeg ved altså ikke, jeg er ikke helt sikker, men det ligner et sted, der godt kunne bo en odder. Så der er allerede den første grund til, at jeg synes, det her det har været lidt en succes. Og så er det jo ellers bare at gå og holde øje med, hvis jeg får tid til det selvfølgelig, men kom forbi en gang imellem og holde øje med, om jeg kan se nogle spor efter den her odder, eller hvad det nu er. Det må tiden vise. Ja, og nu troede man egentlig ikke, at det kunne blive ret federe, men det kunne det. Der var en sno lige før. Og den er bare væk. Det var ellers utroligt tæt på, at vi også skulle få den at se i den her video. Det havde også næsten været for godt til at være sandt. Men den må jeg ud og lede efter igen. Ligesom jeg må ud og se, om der rent faktisk er nogle odder ude i den her lille sø. Jeg må sige, det er måske ikke super meget, vi har set. Altså stålormen der, den er ret overrasket over, at jeg bare lige fik at se sådan ud af det blå. Og så har jeg selvfølgelig også lige set en sno, den fik I ikke æren af. Men der er noget at komme efter det her lille sted her. Og jeg tænker, når der sådan lige bliver lidt mere sommeragtigt, og der måske er kommet lidt flere fugle til landet, så tror jeg altså, at det her det er et sted, der kunne være guld værd. Så jeg skal ud og besøge det en gang til. Og jeg vil altså kun anbefale dig til at gøre det samme. Prøv lige at få undersøgt nogle af alle de der små perler, der er rundt omkring, fordi en gang imellem er der ingenting. Men andre gange, så er det altså et ret fedt sted som det her. Jeg håber, I nød det. Husk at trykke abonner, hvis ikke allerede du gør det. Vi ses derude.